Det er jo, han måler luft. en video. Hej. Nå, det er videofilm. Ja. Jeg tror, det ser ud som om det er et kamera. Vi kan også godt til videofilm bag. Hvad laver du? Så nu kører den da. Hun er ikke køkken, nu vasker hun op. Hun kører den da. Fra høje himmelens tale, med dejlige solskinsglæder på, i jordens skyggedale, trods fingrene brødskål og isår, for fugl og sand i dvale. Venligt under sky på kirkesti, på snivet midnatstide,